Ah, acho que o pesco. Hey, got fish on Ramsheuer. Ja. Og jeg ved det ikke rigtigt. Den går op i op på det øver, op i det øverste sving lige op ad træerne og tog ned over i mossetid. Den har ikke været op og vise sig, når jeg kan ikke helt lide hvor det er, hvor stor den er. Ja, det er on. Hej. Hvem har vi her? Den vil... Ej, den skal svare, jeg tror.
dem er stærk. Det var vi ikke klar til endnu. Hold nu kæft, mand.
Yes! Yeah. Tak for kampen, mester.